For nogle år tilbage, der jagtede Københavns Jobcenter mig, fordi at jeg havde en klumme på BT, og Alex Vanopslagh var derude og også ude og udtale sig omkring det. Og politikerne inde på Københavns Rådhus havde pisse travlt med. Nu skulle der fandme finde ud af, hvor mange minutter at jeg brugte på at så være politisk aktiv i gruppen Jobcenters ofre. Og lige nu, der er der jagt på Smilla Rose nede i Åben Rå, som gerne stiller op til kommunalvalget her i 2025. Og hun har en sag i Jobcenter, og der er der altså nogen i kommunen, som mener, at det er hun ikke berettiget til, fordi hun er på offentlig ydelse, men det er jo noget svineri, fordi at vi har jo ret til at deltage i det kommunale politiske liv som frivillig. Det er vi da lov til. Også når man er syg, det er sådan set ligegyldigt, om man er på kontanthjælp, sygedagpenge, ressourceforløb eller hvad det er, så har man altså ret. Men jeg var jo også udsat for den ulovlige læge inde på Jobcenter Lærkevej, men nu kan jeg lige få hele udsendelsen her, så kan vi lige snakke om det bagefter. Mere om den historie senere i udsendelsen, for vi starter med sagen om ulovlig lægepraksis på Jobcenter Lærkevej i København. Sagen er nu havnet på højeste sted. Både beskæftigelsesminister Troels Lund Poulsen og sundhedsminister Ellen Trane Nørby er kaldt i samråd i sagen, som vi afdækkede i november måned. Her blev 100 personer tilbudt ulovlige lægeundersøgelser i Jobcenterets baglokale, og en af dem var kontanthjælpsmodtageren Kim Madsen, der optog samtalen. Må jeg prøve at resumere op, hvad jeg har hørt indtil nu, og så bagefter går vi derind, og så undersøger dig og ser. Hvad for noget? Undersøger dig. Undersøger dig? Hvis du vil, så... det kan vi gøre på en rigtig lægeklinik. Ikke fandme ikke på Jobcenter. Godt. Nej, der sætter jeg sgu lige grænsen. Ja, der sætter Kim Madsen lige grænsen. Det er ham, der sidder der. Og det er sådan set han er nu blevet talsmand for Jobcenterets ofre, og som ofte så optræder han i diverse medier. Det har Jobcenteret bidt mærke i, og mener derfor, at Kim Madsens arbejdsevne rækker til meget mere end først antaget. Det er jo syge hoved, mand. Siden optagelserne med lægen i Jobcenterets baglokale i november sidste år, har Kim Madsen været særligt fremtrædende på sociale medier. Både som debattør og senest på en blog hos BT, og det har Københavns Kommune også lagt mærke til. Det er sgu lige grænseoverskridende nok, altså specielt lige da jeg så fik brevet, hvor der står, at vi skal vide lidt om, hvor mange timer eller hvor meget tid du bruger i gruppen Jobcenters ofre samt din klumme på BT. Kim Madsen har været på sociale ydelser i Københavns Kommune, siden han blev sygemeldt med slidegigt i 2012. Han har fået afslag på førtidspension i 2014 og har siden kæmpet for at få et flexjob. Han har hele vejen igennem beskrevet sit forløb i systemet på de sociale medier. Og hver gang Kim Madsen åbner munden, så fylder det så meget, så det ser ud som om jeg har sådan en stor arbejdsevne. Det har jeg jo ikke. Jeg sidder bare og klimper nogle små ord, nogle gange, hvor jeg kommer til at bruge lidt bandeord. Og det er det, folk lægger mærke til. Men så fylder det meget i samfundet. Det er jo bare ikke arbejdsevne, fordi jeg lige har brugt 3 eller 4 minutter på at så skrive en skideball til det offentlige. Københavns Kommune har retningslinjer for brug af sociale medier som arbejdsredskab i sagsbehandling af personer på sociale ydelser. Ifølge ydelseschefen i Beskæftigelsesforvaltningen i København må oplysninger hentet fra de sociale medier aldrig stå alene i forvaltningens afgørelser. Men oplysningerne kan alligevel være afgørende. De kan oplyse om, hvilke aktiviteter en borger har, og man kan sige, om det i konkrete sager kan være forenligt med det at modtage sociale ydelser. Det var i dag ikke muligt for beskæftigelsesborgmester Cecilia Lonning Skovgaard at stille op til interview, men på Rådhuset i København rumler de politiske uenigheder om overvågning af borgere på kontanthjælp via de sociale medier. I en sms skriver Enhedslistens Ulrik Kohl om oplysningerne om Kim Madsen. Det ser meget mærkeligt ud. Det ser ud som om jobcentret er blevet besat af at endevende detaljer i hans liv, ligesom en jaloux ekskæreste. Mens Liberal Alliance synes det er godt, at kommunen ser muligheder frem for begrænsninger, når det gælder kontanthjælpsmodtagere. Der findes jo masser af job i dag, hvor man primært skal sidde ned foran en computer og bruge sit hoved og være kreativ og skrive nogle rigtig stærke ting. Og hvis man kan komme igennem nåleøjet hos BT, så må man kunne et eller andet. De sidder altså og holder øje med mig. Hele tiden. Men de holder jo øje for at se, om du måske kunne puttes ind et eller andet sted. Det er vel det går ud på at se. Så find dog et sted at putte mig ind. Jeg vil jo så gerne lade være med at fastholde mig på kontanthjælp for helvede. Slip mig ud af det her. Ja, Kim Madsen skriver en kvart side til BT's blog 2 gange om måneden, og det er Ulle. Ja, men
Der så I så lige Alex Vanopslagh. Altså, der er en årsag til, at man ikke skal stemme på Liberal Alliance. Og der er også en årsag til, at man ikke kan stemme på Socialdemokraterne og øvrige blå blok. Det er jo kræfter med dem, der jager os, mand. Jeg bliver så gal. Men nu fik jeg lige et lille indblik i mit liv fra 2017-18, tror jeg det er. Jeg kan ikke lige huske det. Men det var bare lige det. Vi snakkes ved.